Ja, jeg er jo forskningsassistent på Teologisk Fakultet. Men Kille har endnu ikke rigtig fundet sin rette hylde. Nej, det er rigtigt nok. Altså, jeg startede allerede, da jeg gik ud af gymnasiet med at ville læse engelsk. Men altså, allerede på rusturen, så kunne jeg bare mærke, at det er slet ikke mig, det studie her. Så hoppede jeg så over på græsk, men altså, det er jo det rene vrøvl og nonsens, det der græsk, ikke? Så det droppede jeg også ret hurtigt. Og så havde jeg så en god snak med dig, Johannes. Kan du huske det, hvor du så foreslog mig, at jeg skulle prøve noget mere samfundsvidenskabeligt? Ja, der havde vi en rigtig fin samtale der. Så begyndte jeg så at læse jura, men altså allerede omkring juletid, så kunne jeg bare mærke, at det begyndte at blive rigtig tungt for mig. Så det droppede jeg så også. Og så tænkte jeg, okay, nu skal jeg bare noget helt andet. Så droppede jeg helt ud af uddannelsessystemet på et tidspunkt. Så fik jeg sådan en rengøringsjob, men jeg kunne bare slet ikke komme op om morgenen. Nu tror jeg heller ikke, at vi kan nå mere, fordi så skal vi have en hel temaaften på DR2 stillet til rådighed. Det er jo Zapper-generationen, vi har med at gøre jo. Hun tror, hun står inde i sådan en slikbutik og bare kan vælge, ikke også? Men altså, nu har jeg så tænkt på, om jeg skulle begynde på biblioteksskolen måske. Ja, der er nogen, der vil kalde dig en veritabel rendemaske. Ja, det kan godt være. Med hensyn til hygiejne, så har vi Kittes sure underbukser liggende overalt i lejligheden. Nogle af dem kan praktisk talt spacere ind i vaskemaskinen selv. Ja, Johannes, altså. Hvis du synes, det er ulækkert, så prøv lige at fortælle om dine tånegle. Jeg kan ikke rigtig se, hvorfor mine tånegle, de skal bringes til torvs her nu. Johannes, han har verdens længste tånegle. Jeg tror ikke, han har klippet dem flere år. Jeg har simpelthen ikke fået en saks igennem. Det kunne være, vi skulle ringe til aftenshowet, Johannes, hva'? Hvad? Skulle vi gøre det og fortælle dem om dine tånegle? God aften og velkommen til aftenshowet. I dag skal vi snakke med Johannes, der ikke har klippet tånegle i 2-3 år. Jeg kan ikke rigtig se, at mine tånegle, de skulle have alle min vildes interesse. Altså, jeg har et rimelig problematisk tandsæt, så jeg bliver nødt til at rense mine tænder 2-3 gange om dagen. Ja, vi har jo lige været nede og foragere på apoteket og købt over 100 meter tandtråd, men det forslår jo som en skrædder i helvede. Hver gang jeg har spist, så bliver jeg nødt til at få Johannes til at rense mine tænder. Ja. Vi hiver nogle kødstumper ud af Kittes mund, som er noget tvivlsom beskaffenhed. Det lugter virkelig fælt. Så det river i næsen. Ja, det gør det altså. Altså, vi er sådan 3-4 gutter fra en af mine studiegrupper, der mødes og ser film sammen. Så ryger vi sådan en rumcigar, og så ligger vi bare helt blæst hele natten og ser Buster Keaton-film. Det er rigtig sjovt, altså. Vi er fuldstændig flade grin, men det er ikke noget for Johannes i hvert fald. Ej, jeg synes, det kan blive noget fjollet. Og så begynder vi også at tæge jo. Altså, nogle gange så bliver vi lidt mærkelige i hovedet. Det er rigtigt nok, Johannes. Der var en gang, der kom til at putte barberskummet ind i Johannes' sutsko. Kom til. Jeg synes altså, det var barnligt, må jeg sige. Jamen, når vi holder sådan en videoaften der, så kan vi da godt lukke det til at hente pizza en gang imellem. Ja, det er da hent en enkelt gang. Så springer jeg ned efter en calzone. Mine yndlingsfilm, det er altså afgjort Krzysztof Kieslowskis trilogi og Røde Hvid. Og ja, desværre fik jeg aldrig set blod i biografen, fordi jeg bakkede op i en Ford Fiesta lige foran. Men nu har jeg heldigvis fået blod overspillet af en studiekammerat på VHS. Så nu skal vi have fat i en videomaskine, så vi kan få set den. Ja, det skal nok blive hyggeligt, Johannes. Ja, det er måske lige abstrakt nok til Kittes smag. Mit store forbillede, det er digterpræsten Kaj Munk. Der skete så desværre det, at jeg faldt i unåde hos Munk-familien, fordi at jeg nede i Vedersø desværre kom til at bakke ind i en mindesten. Og efterfølgende kunne jeg simpelthen ikke få den op at stå. Kunne du ikke få den op at stå, Johannes? Når jeg baksede med dem, jeg kunne simpelthen ikke få den op at stå igen. Kunne du ikke få den op at stå? Så kan du ikke få den op at stå, Johannes. Kan du ikke høre det? Hvad? Kan du ikke høre, det kan misforstås? At du ikke kunne få den op at stå? Hvad? Man tror, det er dilleren, du snakker om, Johannes. Men den vejer over 200 kilo. Ja, hallo? Det ved jeg da godt, at den gør. Jeg ved da godt, det er mindesten, du snakker om, men det kan misforstås, Johannes. Hvad, skal vi ringe ind til aftenshowet og høre, om de er interesseret i at få et interview med Danmarks tungnemste mand, Johannes? Jeg tror, jeg nu ikke interesserer redaktionen på God Aftenshowet der. Jeg tror nok, de kunne finde nogen, der var mere tung i rumpetten end undertegnet her. Ja, det er meget muligt, Johannes, så skal det godt nok lede længe der. Lige siden jeg fik taget min møde om på efterskolen, så har jeg vidst, at det der med sex, det var bare lige mig. For mig er det seksuelle noget besværligt gjort af, at jeg er usædvanligt veludrustet. Ja, Johannes' stil, den ligner sådan en kalvemørvej, der ligger nede langs benene her. Jamen, det skårer du ikke på advarsel om størrelsen, da vi var sammen første gang. Ej, det er rigtigt nok. Da du lynede ned, så sagde du godt ikke til mig, at jeg skulle ikke blive bange. Men altså, det blev jeg faktisk heller ikke, for jeg har lige været sammen med sådan en smykkesælger fra Elfenbenskysten, så der skulle altså mere til at ryste mig.
Smykkesælger. Var det en taget, ikke ham, der stod og spillede bongotromme nede på Esk i Anholdsgade? Jo, det var ham der. Han blev vist sidenhen udvist af landet. Ja, men det var altså ikke på grund af dilleren, Johannes, vel? Hallo? Nej, det mente jeg nu heller ikke, det var. Men det med det seksuelle, det er jo efterhånden klinget lidt af, fordi jeg har det med at miste bevidsthed, når jeg får erektion. Ja, så går han bare ud som lys. Også nogle gange, inden vi overhovedet kommer ind i boldstolen. Så det er ikke meget sjovt ved. Ja, men så er der så mange andre ting, man kan kaste sig over, jo. Ja, Johannes, men altså, jeg gider ikke spille Stratego hele tiden, vel? Vi bor i en lejlighed op på Trøjborg og deler morgenavisen Jyllands Peter med naboerne. Men ellers så er det ikke meget, vi plejer omgang med dem efter, at Kit er blevet skambittet af deres hund. Det er fordi, jeg havde lovet at vande deres blomster, mens de var på studietur i Prag. Og så pludselig, så går døren bare totalt i baglås, så jeg så er alene med deres kamphund Anton. Og den bider sig så helt totalt fast i mit højre lår her. Der sker så det, at hun får fingre i en kobberpande, som hun begynder at hamre løs på væggene med, men jeg hører ikke rigtig noget, fordi jeg er i færd med at lytte til grammofonplader. Jeg tror, det er noget maler eller noget. Ja. Man hørte ikke en dyt. Før dem, der bor der nu, der boede faktisk Merete fra Meretes mave i lejligheden ved siden af. Ja. Det var altså rimelig sjovt at følge med i, hvordan hun bare blev mere og mere berømt. Er det ikke rigtigt, Hans? Oh. Ja, men jeg blev altså lidt træt af hende til sidst. Hun begyndte at brokke sig så meget over, at der stod skrald ud i mellemgangen. Det var også som om brokkeriet eskalerede, jo mere berømt hun blev, så vi tænkte sådan lidt på, om det hele var steget til en lidt til hovedet. Kid og jeg, vi har jo rent faktisk scoret hinanden af flere omgange. Ja, det er rigtigt nok. Første gang, det var inde i Stakladen under en forelæsning på retorik. Kan du huske det, Hans? Ja, vi var lige ude i en pause, jeg fik en citronvand. Og så fik jeg en guldøl, tror jeg. Er det ikke rigtigt? Jo. Anden gang, det var på sådan en blinde restaurant, jo. Hvor Kid havde tiltusket sig at arbejde under falske forudsætninger. Ja, det er rigtigt nok. Jeg havde bildt mig, at jeg var blind. Hun blev månedens medarbejder 3 gange. 3 gange i træk, fordi jeg var så sindssygt hurtig. Ja, i starten af vores forhold, der synes Kid, at jeg var en vittig hund. Hun grinede i hvert fald rigtig meget af mine vitser. Og jeg har da også altid anset mig selv for at være en væresbøgefugl. Ja, det har du godt nok, Johannes. Og de sidste udtryk, jeg sådan set har taget til mig, det kom så af, at jeg mødte Thomas Thorhauge nede i Brusen. Og så satte han mig ind i det her udtryk. Det sagde hun også i går. Og det for eksempel, hvis der kommer en med en ordentlig liter mælk, ikke også? Og så siger man, det var en ordentlig liter mælk, du har der. Så siger han, det sagde hun også i går. Så er det. Sagde hun så det, Johannes? Det var en ordentlig liter mælk. Ja, så sagde hun, det sagde hun også i går. Eller? Det var en ordentlig liter mælk. Det var måske et dårligt eksempel, men at man tager et andet eksempel, det er, at der står 2 mænd og kigger op på en kirke. Og de står der sammen, og så siger den ene til den anden, det er jo en ordentlig rummelig kirke, den der. Og så siger den anden, så siger han i hvert fald, han siger, det sagde hun også i går. Så er vittigheden ligesom, at Så er vittigheden, at hun er en rummelig kirke, eller hvad? Nej, ikke hende. Altså, det sagde hun også i går. Altså, det siger han til den anden mand. Hun. Jeg tror, jeg skal have fat i Thomas Thorhauge igen, for lige at få helt styr på. Det er i hvert fald totalt sort snak for mig, det der.